Dag, mit navn er Dolf. Jeg er flodhest. Jeg synes, AIDS er en svag sygdom. Svag. Tænk over det. Den går kun efter de svageste ofre. Typer som eksempelvis mandlige frisører, mandlige dansere og mænd, der går i læderkasketter. Yes, sir. Og så er de konstant kopulerende sorte havekatte fra det afrikanske kontinent. Det er dem, det går efter. Hvis AIDS var en stærk sygdom, så ville den være frygtløs. Så ville den komme til Dolf eller til andre af hans kaliber, de store krigere. Men nej, det tør du ikke vel, AIDS. Bemærk, B.S. Christiansen har ikke AIDS. Steven Seagal har ikke AIDS. Og Chuck Norris har ikke AIDS. Ikke en eneste tysker har AIDS. AIDS, hvem bliver den næste, du går efter? Et æren, eller en lille bitte orm, eller cirkeline, eller slappe typer som Michael Wulff, eller Anders Morgenthaler, den møgbelortede freak. Han er en hippie. AIDS, du er en taber. Så ringer I bare røvhuller. La la la, ævler bævl.